Vi kender det alle sammen. Telefonen ringer, og vi kan med det samme se, hvem det er, der prøver at få fat på os. Det er et behageligt værktøj, vi alle bruger dagligt. Men når det kommer til websites, har besøgsstatistikkerne haft en begrænsning. Vi har ganske vist kunne se, hvor mange der besøger os, hvor de har fundet os, hvad de kigger på osv., men vi har ikke vidst, hvem de i virkeligheden er. Det laver Lead Tracker nu om på. Lead Tracker er et statistiksystem, som gør det muligt at identificere, hvilke virksomheder, der besøger din website. Nu kan du altså sætte firmanavn på dine besøgende. Her er Jens. Han sælger kontorinventar. Hver dag bruger Jens en masse energi på at ringe kold canvas. Det er meget frustrerende for Jens, fordi han får rigtig mange afslag og bruger en masse tid uden at skabe resultater. Her er Jens igen, men nu med Lead Tracker. Jens kan nu se, hvilke virksomheder, der besøger hans website. Han kan se, hvad de har søgt på, hvordan de er kommet ind på siden, og desuden kan Jens se, hvor i verden besøget kommer fra. Hvis en virksomhed altså har flere filialer, kan han nu identificere præcis, hvilken af dem der er tale om. Det giver Jens kundeemner af høj kvalitet direkte i mailboksen hver eneste dag. Derfor kan Jens nu starte sin dag med at kontakte brandvarme kundeemner. Ikke alene ved han, at de er på markedet for kontorinventar, han ved også præcis, hvordan det enkelte emne fandt hans virksomhed, men også hvilke produkter de undersøgte på hjemmesiden. Men Lead Tracker kan mere end det. Når de besøgende på websitet er identificeret, distribueres deres besøgsinfo automatisk ud til den af Jenses kollegaer med ansvar for netop dette område. Informationerne kan også nemt integreres i eksisterende CRM-systemer. Dermed kan Jens og de andre sælgere få potentielle kunder i tale på det helt rigtige tidspunkt. Dette gælder også, hvis der er udsendt brochurer, informationsmateriale eller kataloger til de potentielle kunder. Jens har så mulighed for at blive orienteret om, hvornår den enkelte virksomhed besøger websitet, så ved Jens, at det er tid til at kontakte dem igen. Der er altså rigtig mange fordele ved at bruge Lead Tracker. Du kan identificere besøgende virksomheder på dit site. Du får potentielle B2B-leads direkte i mailboksen til en eller flere i salgsafdelingen. Du kan afkorte salgscyklussen ved at fokusere salgsindsatsen på højt kvalificerede emner. Med Lead Tracker opnår du en effektiv lead-generering, hvilket giver en hurtigere vej til kunderne.